Man skal passe på med at tage forskud på årets plante eller årets blomst, men jeg synes lige i øjeblikket, at 2025 årets plante, det er den her Hydrogena. Altså den måde, den sådan er både høj og har de der forskellige hoveder, som bare venter på at springe ud. Det har en eller anden form for elegance ude på sådan en altan, som bare gør den mega sprød.